Okay, folkens, tag et kig på. Dette er det forenede kongerige i 1950. Kun 5 moskéer i hele Storbritannien i 1950. Spol frem 75-76 år senere. Så mange moskéer er der nu i Storbritannien. Der er så mange muslimer i Storbritannien nu, at disse moskéer tilsyneladende ikke er nok, så de er nødt til at bede på gaden. Så der er ingen tvivl om, at det forenede kongerige og Vesten generelt bliver islamiseret i realtid. Men vi har stadig så mange mennesker, der benægter dette, som Piers Morgan, der sagde dette, som kaldte Benjamin Netanyahu for en idiot, efter han kom med denne kommentar. Forresten, han og hans far Randolph, Churchills søn, kom og dækkede seksdageskrigen her på en meget positiv måde for os. Hvordan vil du finde det i Storbritannien? Ja. Okay, forstået. Okay, dem tager jeg. Det er sandt. Det er den islamiske republik Storbritannien. Husk, J.D. Vance sagde, at Storbritannien blev det første islamistiske land med atomvåben. Ja, Pakistan har atomvåben, men Pakistan er ikke et islamistisk land. I hvert fald ikke på papiret. Det er det ikke. I hvert fald ikke på papiret. Det er det ikke. Der er rigtige islamister i Pakistan, som er meget, meget langt væk fra den pakistanske stat. Okay, men vær ikke bekymret for Piers Morgan. Piers Morgan har tidligere haft for vane at sige de populære ting, at sige de acceptable ting, eller politisk korrekte ting, så længe han kan. Og når den offentlige mening ændrer sig, vender han bare rundt og siger, ups, undskyld, jeg har ændret mening i lyset af bedre beviser. Så han vil blive ved med at sige, nej, der er ingen islamisering af Storbritannien. Du er racist. Sig ikke sådan noget. Det er forkert. Bla bla bla. Indtil han ikke længere kan holde den position. Og så vil han pludselig sige, ups, undskyld, jeg har ændret mening. Men se lige på det her. Så på den ene side ser folk det her, ja, det er sådan Storbritannien ser ud nu. Ja, så mange moskéer. På den anden side ser du illegale migranter komme ind i Storbritannien hver eneste dag. Og det britiske samfund har lige indset, at det ikke længere er en konspirationsteori, at muslimske mænd, for det meste af pakistansk oprindelse, har groomet og voldtaget britiske piger i industriel skala. 10.000vis af piger. Okay, så nu er det ikke længere til diskussion. Selv Labour-partiet anerkender, at det skete, og de har lavet dybere undersøgelser af, hvem der stod bag det, hvor mange slap afsted med det, hvor mange faktisk dækkede over det, hvor mange i politiet og det politiske establishment faktisk var involveret i at dække over det, bla bla bla. Jeg stoler ikke på dem, men der er i det mindste en anerkendelse af, at det skete. Så okay, det britiske samfund er først nu ved at forholde sig til det, hvilket er grunden til, at flere og flere almindelige britter nu begynder at tale imod denne forvanskning eller forurening af det britiske samfund og britisk kultur. Okay, det kommer kun til at blive mere intenst. Så vi har 10 meget travle år foran os. Og på den anden side vågner vi hver eneste dag op til nye historier som denne. Prøv at se det her. Afghanske migranter holdt en kvinde nede og voldtog hende under knivtruslen i en park i London. Det er det britiske samfund er blevet reduceret til. En kvinde, der bare gik en tur. Og gæt hvad? Hun støder på 2 liderlige mænd fra ekstremt patriarkalske samfund, og så bliver hun voldtaget. Okay, det er ikke en enkeltstående hændelse. Lad mig vise dig det her. Jeg er nødt til at dele det her. Det her er Emily Culverhouse. Og jeg forstår, at advokater også skal forsvare kriminelle. Men altså, kom nu. Jeg har set serien The Lincoln Lawyer. Ja, jeg har set serien. Jeg har set serien Suits. Jeg mener også, at selv advokater, selv forsvarsadvokater, kan have et moralsk kompas. Ja, se her. Hun er en kvinde, Emily Culverhouse, og hun forsvarede de 2 afghanske voldtægtsmænd, og hun kaldte offeret for en prostitueret. Okay. Under alle omstændigheder, det er derfor offentligheden bliver vred, og det britiske samfund er ved at vågne op. Se her. I Irland, en kvinde, der forlod Galway togstation, blev grebet af 2 mandlige migranter, trukket ind på parkeringspladsen og gruppevoldtaget. De 2 mænd er uidentificerede, men bruger en arabisk tolk i retten. Hvor mange flere kvinder vil I have til at lide? Ja, hvilket er grunden til, at den nye IRA udsender trusler om borgerkrig. De siger, at alle migranter skal smides ud af Republikken Irland, ellers vil de tage sagen i egen hånd. Det her bliver grimt og frygteligt, og jeg har ikke engang lyst til at forestille mig, hvad det vil være for et samfund. Men vi advarede jer. Det er det, der sker, når man importerer kaos ind i sit eget samfund. Hvad tror I så, der sker? Det her er ikke noget nyt, og det er ikke os, der forsvarer dem. Det her er bare os. Ikke kun mig. Alle sammen. Enhver, der nogensinde har læst historie, vil fortælle dig,
at det er præcis det her, der sker, når man bringer kaos ind. Se på det her. 3 piger. 3 13-årige piger og en 13-årig dreng. En dreng eller 2, det er det, de gør i stor skala. Se, alt dette skete lige i august, folkens. August. Alt det her er fra august. Vi er ikke engang halvvejs gennem august endnu. På tidspunktet for optagelsen af denne video er det den 14. august. Se det her. Endnu en og endnu en. Og endnu en. Så det sker bare igen og igen. Det stopper bare ikke. Nu. Zoom lidt ud. Ja, og se på hele det britiske samfund. Så selvfølgelig er der nogle mennesker, der ser alt det her, som ser deres kultur, samfund, identitet og livsstil gå i opløsning. Så de siger, nå, vent lige et øjeblik. Noget er ikke rigtigt. Okay, vores samfund er ikke længere, som det plejede at være. Hvorfor er det sådan? Okay, vi har importeret for mange kulturer. Okay, så kigger du på kultur. Okay, gør hinduerne det her? Gør buddhisterne det her? Gør kineserne eller folk fra Hongkong det her? Nej, ikke rigtigt. Der er en bestemt kultur, uanset nationalitet. Om du er afghaner, pakistaner, syrer eller marokkaner. Kulturelt, nationalt, geografisk er disse lande ikke forbundet, men de er forbundet gennem en ideologi. Det er islam, og oven i det repræsentanterne for den ideologi, altså de såkaldte muslimske propagandister eller islamiske lærde. Jeg ved, at mange mennesker har et problem med ordet lærde for disse muslimske lærde, fordi jeg kan huske, at Richard Dawkins engang sagde, at for at være en lærde, skal man have læst mere end én bog, fordi muslimske lærde kun har læst én bog, Koranen, eller et emne. Under alle omstændigheder, og de fortæller dig konstant, at vi er forenet af islams bånd. Den muslimske umma, et folk, det er som en kropsdel, en bevægelig del, og vi burde alle arbejde for at fremme den islamiske dagsorden. Og det er derfor, vi har det muslimske broderskab aktivt engageret i Amerika. De har meget travlt med at fremme deres muslimske kandidater. Og det samme sker i Storbritannien, Frankrig, Tyskland, Spanien. Så nogle mennesker som Tommy Robinson eller Kelly J taler imod denne forvanskning af deres kultur. Dette er, hvad Kelly J sagde ved den sidste Unite the Kingdom rally. Se, hvad hun sagde. Det er ikke for sent at få islam ud af vores samfund. Det er ikke for sent at få islam ud af klasseværelserne. Under huset. Det er ikke for sent at få islam ud af hvert eneste offentligt embede i denne land. Og mere end bare ikke for sent. Det er fuldstændig afgørende. Hvis vi vil redde op dette land, skal vi fjerne islam fra alle magtpositioner. Du ved, hvordan hun lige sagde, islam som bare er en ideologi. Forestil dig, hvis hun havde sagt nazisme, fascisme, kommunisme, så ville alt have været okay. Men gæt hvad? 2 Tutia-betjente, det er jo, du ved, det britiske establishment, ikke? Altså, de har bogstaveligt talt ødelagt Vesten. Hver eneste af de herskende eliter i Vesten. Det sker også her i Australien. Men vi er 5 år bagud, så vi har lidt en fordel. Pauline Hanson er på vej frem, og folk er ikke så uvidende, som britterne var. Du skal huske, du skal give dem tvivlen til gode. De var de første, der faldt for det. De tænkte, ja, vi er alle lige. Det er okay. Jeg kunne betale mine regninger. Alt er fint. Dette monster har vokset sig større de sidste 20-30 år, og vi lagde bare ikke mærke til det, fordi vi troede, at livet var godt. Men så pludselig kommer monsteret frem og siger, hey, jeg er islam. Du kan ikke kritisere min religion. Hey, statsminister Tutiak her. Indfør de gamle blasfemilov. Og nu vågner britterne op, og de begynder at sige fra, og IRA truer med borgerkrig. Jeg mener, det her er alvor, folkens. Så det britiske establishment har nu fortalt Kelly J. King, som i øjeblikket er uden for Storbritannien, at hun vil blive anholdt for de kommentarer, hun kom med ved Unite the Kingdom demonstrationen. Lyt til hende. Hej, god eftermiddag. Hej. Hej. I dette rum. Alt er fint, tak. Tak fordi du svarer på vores brev. Så de vil gerne invitere dig ind til en frivillig afhøring i forbindelse med 2 separate efterforskninger. Det vil foregå på en politistation i London og vil blive optaget på video. Okay, hvad drejer det sig om?
Så de 2 anklager stammer fra dit United Kingdom rally. Gabel enkelt en klage vedrørende din tale, specifikt i forhold til udsagnet om, at de skal fjerne islam fra vores klasseværelser. Det er ikke for sent at få islam ud af vores bygning. Det er ikke for sent at få islam ud af et hvert offentligt embede i dette land. Og mere end det, det er for sent. Det er ikke for sent. Det er faktisk helt afgørende, hvis vi vil redde dette land. Vi er nødt til at fjerne islam fra alle autoritetspositioner. Hold da op, folkens. Han citerede faktisk den del. Han sagde ikke muslimer, han sagde islam. Prøv at forestille jer, hvis hun havde sagt det. Noget andet. Var det ikke så fedt dengang under den nye ateistbevægelse i begyndelsen af 2000'erne? Sådan noget som kristendommen. Vi skal have kristendommen ud af vores skoler. Det var højdepunkterne i min ungdom. Jeg lyttede til Sam Harris, Christopher Hitchens og Richard Dawkins. Dengang blev de fejret af hele civilisationen, at det her er det nye, at vi er på vej ind i det nye. Æraen for den vestlige civilisation. Vi er blevet helt sekulære. Og nu er det her så slutresultatet. En engelsk politibetjent siger nu, at du skal komme ind og forklare dig. Hvorfor sagde du, at vi skal have islam ud af vores samfund, eller ud af vores offentlige bygninger? Hvad er der galt med det? Dette er de døende krampetrækninger fra en syg skabning. Okay. Og den anden undersøgelse handler om nogle tweets. Så det er jo relation til et tweet fra den 23. juni. Det er muslimsk træthed, bandekriminaliteten, terroren, drabet på små piger, der nyder musik, hadet mod kvinder og piger, de særlige domstole, antisemitismen, hadeprædikanterne, demonstrationerne, volden, bønnekaldet, de offentlige bønner, klager over kristne prædikanter, de fattige til de der intervalkampe, at springe frokosten over niqaberne, skolebørn, der besøger moskéer, ramadanlysene, ramadanbeskeden på tv og for offentlige personer, halalslagtningen, hadet mod vesten, hadet mod kvinder, barbariet, genavnen, censuren. Smukt at tweete. Det todelte system, kabringen af vores institutioner. Vi er trætte af det. Islam er tilgængelig. Kvindehadende, fætter kusineægteskab, børnevoldtægt, dræneri osv. Og endnu et tweet fra den 23. juni. Der er intet ved scenen, der ikke virker bagudskuende, regressiv, bunder normal kultur. Jeg ville have sagt undermenneskelig. Og endnu en fra... Hvilken scene var det? Jeg er ikke sikker på, hvilken scene du helt præcist reagerer på. Hvordan? Læser ja op. Det vil være de shia-muslimske kvinder og mænd. Mændene er topløse og slår sig selv. Samt gale, og kvinderne selvfølgelig, i de der affaldsposer, der går rundt. Det vil være det. Hvad er der galt med det? Drenge, hvad er der galt med det? Ved I hvad? Det er derfor, jeg synes, det her er så tilfældigt. Jeg har sagt langt værre ting. Og så tænker jeg bare, hvornår får jeg et opkald? Heldigvis bor jeg i Australien. Du ved, hvis jeg boede i England, havde jeg måske fået et opkald nu. Jeg ved det ikke. Det fortæller os noget. Dette er fremtiden for enhver vestlig liberal demokrati. Hvis den nuværende udvikling fortsætter, hvis vores revolutionære kurs fortsætter i samme retning, som Storbritannien har gjort de sidste 25-30 år, er dette den eneste logiske konklusion. Det vil også ske i Australien. Det er derfor, vi skal skrue op for varmen nu. Kritiser islam åbent nu, for hvis du tier stille nu, det vil gøre Anthony Albanese mere selvsikker, som i øvrigt allerede er i gang. Han forsøger også at indføre definitionen af islamofobi og en de facto blasfemilov. Hadetaleloven blev vedtaget efter at en islamist dræbte 25 australiere. Ja, men af en eller anden grund troede jeg, at jeg ville blive et mål for det. Men af en eller anden grund er det ikke sket. Fordi det er så forfatningsstridigt. Hvordan kan du forklare det? Jeg kan ikke sige, at islam er den mest barbariske, umenneskelige, primitive religion, og at den ikke har nogen plads i det 21. århundrede. Hvordan kan du forklare det? Sig det ikke. Hvis de siger til mig, at jeg ikke må sige det, så vil andre folk sige det. Og det vil bare vokse sig større og større. Så det er lidt af et catch-22 for disse mennesker. De kan ikke gøre noget. De er på den, hvis de går efter os. Og de er på den, hvis de ikke får lukket munden på os. Fordi sandheden er større end alt andet. Den eneste grund til, at jeg siger det her, er fordi det er sandt. Eller fordi jeg tror på det. Hvis jeg var sindssyg, og folk som mig bare var tosser, der bare siger sådan nogle ting, som er fuldstændig grundløse, så vil folk ikke lytte til os. Gæt hvad? Ingen lagde mærke til Pauline Hanson i 30 år. I 30 år. Ved du, hvorfor ingen lagde mærke til Pauline Hanson om udvanding eller forurening af den australske livsstil? Ved du, hvorfor ingen lagde mærke til det?
Fordi det på det tidspunkt ikke gjorde nogen forskel. Der var ingen synlig forskel. Det er derfor, ingen lyttede til Pauline Hanson. Men nu siger alle, vent lige et øjeblik. Muslim. En indvandrer. Muslim. Hvad fanden? Nå, men det her det er en lang video. 6 minutter lang. Så jeg stopper bare her. Så altså, det er det der sker, folkens. I er nødt til at sige noget. Hvis I ikke siger noget nu, får I måske ikke chancen senere. I det mindste uden nogen form for intimidering fra regeringen. Jeg er fuldtidsaktivist, så jeg kan modstå enhver regeringsintimidering. Men det vil selvfølgelig have en pris, og jeg bliver nødt til at betale for det. Jeg vil ikke arresteres. Jeg vil ikke i fængsel af nogen grund. Men min pointe er, at jeg kan klare det som fuldtidsaktivist. Men jeg vil ikke være nødt til det, hvis flere og flere mennesker kom på Twitter. X er den vigtigste platform. Kom over på X. Og du er nødt til at sige noget. Sammen står vi stærkere. Jo sværere er det for dem at tage os ned.